En virtual reality-oplevelse, det er ligesom det ligger i ordet. Altså du kommer ind i en virtuel virkelighed. Elisabeth, jeg har filmen med til dig her, inden fra Vor Frue Kirke. Har du lyst til at se den? Ja, for det fik jeg jo aldrig set, og kun omtalt. Så det skulle jo gerne minde meget om den virkelighed, vi sidder i nu. Den eksisterer bare ikke rigtigt. Og hvorfor vil man så gerne det? Jamen, det gør det jo ret meget nemmere at rejse forskellige steder hen og få oplevelser. Men det er altså uklart. Nu kommer der lige noget, høreapparater på, og så gør det bare bedre for dig. At de skræddersyede oplevelser, som enten plejecentrene eller de pårørende laver selv. Typisk er det jo nogle oplevelser, som der er en masse følelser knyttet til. Så det er nogle betydningsfulde og nogle store oplevelser, som personen har haft. Goddag. Det er smukt, ikke? Jo, meget. Rigtig smukt. Jamen, jeg oplever, at hun får en masse glæde. Og hun kan komme med en masse hukommelse, som hun ikke kan fortælle mig om ellers. Så ting, jeg ikke ville vide, hvis ikke jeg havde givet hende de briller på, for jeg at vide nu. Var det godt at komme en tur i Vor Frue Kirke? Ja, det er det, men jeg må skynde mig at sige, at der er mange ting, der er forandret. Ikke? Vi troede måske, at effekten den var en halv til en hel time, og så kunne hun ikke huske længere, hun havde haft brillerne på. Men forleden dag, da hun havde brillerne på, der havde hun haft dem på om formiddagen, hun var ude at spise, og hun havde været inde og sove til middag. Og da klokken den var 2:30, så skulle vi alle sammen til dans, og der sidder hun så i pausen til dans og siger, jeg har oplevet noget sjovt i dag. Så den effekt, den har holdt sig i 3 timer den dag, og det er da meget imponerende for en dement menneske. Jeg synes også, det var godt.